Vi har jo også Anna Søltoft med i studiet. Og Anna... Ja, kan du skære 2? Jeg skal ikke indlægge dig i Godmorgen. Godmorgen, så. Hvordan har du det med at være nomineret? Jeg er rigtig glad. Godmorgen. Jeg synes, vi er tilbage tid. Det synes jeg, det er. Ja. Tak. Det er første gang, jeg prøver det. Bare sådan noget, 3 på 2 af dem. Fordi så laver jeg bare klap sammen. Jeg kan skrive til os på Instagram. Den 16. marts, der ringer min mor for at sige, at min ven han skulle tage hjem, og nu kommer min far så ud og siger, hvad der er galt. Og jeg har aldrig set min far græde før. Han er hurtigt op igen, og så fortæller han så, at jeg har fået en nervesygdom, som påvirker mit syn, som hedder LHON. Det her, det var sådan en synsnervesygdom, så den påvirkede mit syn. Så det gør så, at jeg har fået en plet, der var sådan her til at starte med inde i midten, som er blevet til cirka så stor her inde i midten. Da jeg skulle på højskole, vidste jeg godt, at det nok skulle blive godt, men at det også godt ville blive hårdt på nogle tidspunkter. Det jeg frygtede allermest, det var til at starte med. Jeg kan ikke se tidsplanen på tavlen, jeg kan ikke se spiseplanen. Orker heller ikke lige at zoome ind på min telefon hele tiden for at kigge, hvad den næste tidsplan er. Så der spurgte jeg til råds for andre og spurgte, om jeg godt må komme med dem, jeg snakker godt med til at starte med. Ja, eller det er faktisk ikke... Jo, de skal være forskellige, men de skal også have en bestemt farve. Det går heller ikke, at den der skulle være grøn, når banen er grøn. Ja, jeg tror, jeg har fundet ud af, at sort-hvid er det bedste for at se kontrasten. Der står ikke det, jeg har lige lavet der. Jeg synes, der er 2 ting, der er rigtig svære ved højskolen. Det ene har noget at gøre med synet, og den anden har ikke noget at gøre med det. Det, der har noget at gøre med synet, er, at... Man kan godt sige, det nærmest dagligdagen, men det der med, at når man ikke kan synge med på en højskolesangbog, for eksempel. Altså det der med, at jeg kan ikke gøre, hvad alle andre gør lige nu, er sindssygt irriterende, for jeg føler også nogle gange, at man bliver sådan set lidt sådan, når det er ikke ham, der gider at synge. Altså, jeg elsker at synge. Jeg går på Vallekilde Højskole, og hvorfor jeg kom på Vallekilde Højskole, det var fordi, at der var podcastlinje, ren og skær. Podcastmediet betyder rigtig meget for mig. Efter det med synet, så brugte jeg ikke særlig meget tid på YouTube, og brugte virkelig heller ikke særlig meget tid på film og serier. Jeg brugte meget mere tid på podcast og blive klog på andre mennesker igennem den vej. Søren Banjemus, hvad i alverden laver du stadig her, din idiotiske nisse? Undskyld, Maren. Jeg tror ikke helt, jeg forstår, hvad du mener. Undskyld, Maren. Jeg tror ikke helt, jeg forstår, hvad du mener. Ja, har du fuldstændig glemt, at du er aftenlærer? Er det virkelig så vigtigt, Maren? Er det virkelig så vigtigt, Maren? Jeg kan ikke redigere. Jeg kan heller ikke skrive manuskript. Jeg kan godt lave mit eget manuskript, men så skal andre ikke rette i det. Så derfor kan jeg ikke skrive det. Jeg skal gøre det på min helt egen måde. Så der er mange ting i min podcast, jeg ikke kan. Men noget, jeg godt kan, det er så at tale, som jeg gerne vil. Og det føler jeg er rigtig frustrerende. Jeg kan ikke huske en podcast-time, hvor jeg ikke var frustreret over, at jeg ikke kunne redigere. Jeg tager lidt til os.
Er de bare normale? Nej, jeg tror, de er sådan været i år. Bare sindssygt perfekt. Ja, der er 3 til hver. Jeg er desværre ikke særlig god til at spørge om hjælp. Jeg er faktisk rigtig dårlig til det. Jeg tror, at jeg er god til at spørge om hjælp, når det handler om andre. Og ikke når det handler om mig selv, om mine egne behov, men for andres behov. Og vi kan ikke få noget tilbud her? Der er toppings, spinat, edamamebønner og så de der brødkartoner. Vil du have spinat i? Nej tak. Kun edamamebønner, hvad jeg kan høre. For eksempel på højskolen, der har jeg spurgt siden dag 1, om folk de kan tage mad til mig. Fordi at det bliver jo uhygiejnisk, hvis jeg skal lægge mit hoved ned i nærmest alt maden, skulle jeg til at sige. Noget af det sværeste ved synet også er at forklare dem, der er tæt omkring mig, hvordan de skal hjælpe mig. Fordi jeg kan rigtig mange ting selv, og det ved dem, der er omkring mig også. Jeg kan rigtig mange ting selv, som jeg også værdsætter hver dag. Jamen, det er så her, jeg bor. I min egen toværelses lejlighed her i Rødovre. Når jeg er herhjemme alene, der kan jeg sagtens lave mad for mig selv. Der kan jeg godt lave mad, fordi der skal have hovedet tæt på min mad, for at jeg kan se, om jeg har skåret de rigtige ting. Pum. Det er en rutineret mad, jeg laver hver gang. Som om det var gourmetmad. Ja, jeg kom til at skrive forkert. Noget af det bedste, jeg ved, det er at være sammen med venner. Så det er derfor, jeg har 2 fladskærme inde i min stue. Den ene, det er til mig selv, og den anden, det er til mine venner. Ja. Fuck, man. Noget af det, der påvirker mig allermest til at starte med min syn, er, at jeg føler, eller sådan, jeg ved, jeg har prøvet mange gange det der med, at hvis nu man havde normal syn, så har man også mulighed for andre ting, end hvad man har nu. Det er noget, man bliver sådan mindet om, nærmest hver dag. Men sådan samtidig med, at man skal arbejde med sig selv på, at det ikke er det handler om. Nu kan jeg byde på noget meget mere, end hvad jeg kunne før. Og det er jo et plus i forhold til, at man fokuserer på nogle helt andre ting. Og det er jeg til gengæld meget glad for, at jeg har fundet et andet syn på den måde, at jeg er glad for, at jeg har fokus på de rigtige værdier, og ikke hvad folk kan, eller folk ser ud. Kan vi snakkes ved så? Og hils Christian, hvis det ser du ham vel, tænker jeg. Altså drømmescenariet har jeg faktisk haft lige siden jeg fik det med synet. At et par dage efter var der en af mine venner, der sagde til mig, at jeg har en radiostemme. Og da han så sagde det,
så fik jeg podcast-ideen. Jeg føler, at jeg stadig har rigtig meget at bidrage med. Det er sygt. Så i hans kommune får han årets handicap? Det er bare lige hurtigt kig på 2020, 16. marts. 5 dage før, 5 dage efter.